Skriver du, eller skal jeg? Ja. Var det egentlig, jeg var i gang med at skrive, eller skal jeg gøre? Kan du ikke skubbe ham ud over? Stop nu. Rap. Men det kan man ikke, fordi jeg ikke er noget lys i munden. Kachu, for helvede, han ryger jo helt ned der. Stop nu. Sindssygt, mand. Der ligger en bøf herovre, hvis der mangler en. Pas du på den indtil du ved, hvad der skete sidste gang. Er der nogen, der har røde svampe med? Så når han kommer tilbage, så trykker han bare, hvad det hedder, til mod højre, så vælter han bare ud over. Var der nogen, der havde røde svampe med? Nej. Psykopater. Ej, ved du hvad vi næsten burde? Vi burde, hvad det hedder, bygge sådan en bred bro her bare i cobblestone, og så skubbe ham ud, og så mure ham ind i glas og midt ud ingenting, og så fjerne broen. Jeg kan spille biler. Så skal vi se, om jeg har noget cobblestone på mig. Ja, naturligvis. Skal vi skubbe ham ud, og så smide ham ind i en glasstruktur? Og det var sgu ikke... Ja. Så bygge glas. Ja, så lad bare glas i bunden også. Vi har ham lidt ud af her. Kan du hjælpe ham i gang? Nej, du må ikke komme op. Ved du hvad? Jeg skal lige drikke det kaffe, og så skal jeg ud og have mad. Og her, ja. Kan du ikke hjælpe ham i gang med at starte det? Så Start Minecraft for ham. Du sure knæk. Så begynder at skubbe. Ja, Kachu, jeg begynder at fjerne bag dig, så I kan bare hoppe op på kanten hen, når det er. Ja. Håber jeg også. Jeg håber ikke, han kommer tilbage nu. Det vil være lidt... Det kunne være lidt sjovt. Jeg har fjernet det bag, nu skal I ikke... Er det Minecraft? Nej. Nu har du har sat den i bunden der. Thor, stop. Hold, jeg går og fjerner ham. Nå, jeg hopper op, så må I selv lige fjerne. Husk at... Ja, du har taget ham helt så. Vi skal have et screenshot. Jeg hopper over så. Flyt dig. Ja, så du hopper over. Nå. Så skal vi her bestå. Der er et screenshot, hvor vi står foran alle tre. Jeg har skoven. En af jer skal have en øks. Yes. Så her på hjørnet, så trykker jeg F5, så kan jeg lige tage et screenshot, hvor vi står alle tre. Ja, det kan jeg jo ikke, hvis jeg skal tage den samtidig. Ja, er I klar? Jeg venter lige til chatten bliver tom med det selv. Stille. Så du bare trykker fedt. Ja, det var for at få vores navn med. Nå. Klar, den kommer... Væk med den. Pis. Nå, jeg trykker fedt. Så kan han heller ikke se, hvem det er. Jeg tager 2. Sådan. Det er godt.